Hej alle sammen, og i dag skal vi lave en ny video, som skal handle om miljøet. Ja, og dem her. Kuponer. Ja. Må jeg godt fortælle en lille sådan? Altså det er ikke noget med det er noget at gøre med, at I ved jo, at menneskerne, vi er alle sammen en del af naturen. Når vi så ødelægger naturen, så ødelægger vi nærmest os selv. Forstået på den måde, at for eksempel så er der jo mange folk, der smider ting med vilje, hvilket man kalder skovsvin, eller nogen, der taber ting som kuponer. Og vi har fundet nogle kuponer. Vi har fundet, hvor mange kuponer? Vi har fundet de her kuponer, og der har vi fundet ude på sådan en, det er lige ude vi har lige været ude og samle kastanjer til Halloween. Kvickly, 40 jyllinge. Og der har vi så fundet 1, 2, 3, det her det er 4, 5, 6, 6 kuponer. Og jeg vil bare sige... Prøv lige at se, hvordan... Prøv at se, Karl, giv mig lige den mindste, vi har. Det er den, der er for Kvickly. Eller Rema. Nej, det var den for Kvickly. Det her, det er den mindste, vi har fundet. Det her, det er den største, vi har fundet. Så er det jo bare... Fuck, den her person har købt mange ting. Den her video, den skal jo ikke kun handle om kuponer. Den skal også handle om, at vi vil give nogle tips til, hvordan det er, at I kan passe på miljøet. Jeg tager lige nogle billeder. En af grundene til, at det her det bliver rigtig svinet, det er, at fordi at mange mennesker, de glemmer at smide noget ud i skraldespanden. Og så er det jo bare lige det. Husk at smide jeres ting i skraldespanden. Især hvis jeg er i skoven, det ødelægger naturen for dyr, og det betyder, at flere dyr kan dø. Det samme sker der for mennesker. Med mindre i dyreplager. Ja. Eller så holder op med at være dyreplager. Og det er jo ikke specielt godt for miljøet. Og I ved jo godt, at isen, nogen ved, at isen er ved at smelte op på grund af den globale opvarmning af store... Og det er altså på grund af, at vi sviner så meget. Ja, fordi man skal svine så meget. Og hvad er det, vi får ud af det? Vi får ud af det, at vi ødelægger det sted, vi bor. Jorden. Vi ødelægger det sted. Og vi gør det med vilje. Altså, vi gør det ikke med vilje. Jeg har faktisk kun fundet 8 kuponer, for jeg har lige fundet 2 ud af dem. Det der så er nede i... Den her Netto-kupon, den er lidt... Verden bliver også forurenet ved, at der hedder folk, de fælder skove. Og så står der en masse dyrearter. Og der brænder en masse brændstof af. Så hvis nu, at I skal på indkøb, og indkøbscenteret ligger bare lige en halv eller en kilometer væk, så lad mig tage bilen, så prøv at tage cyklen. Fordi eller gå. Fordi at det er... Eller løbehjulet, eller hvad egentlig. Det er både sundere, og det skader ikke miljøet. Så eller rulleskøjter. Fordi biler, de har jo udstødning, der sender en masse CO2 op. CO2 heroppe i jordens overflade jo. Så vores som laver det globale. Mit hjem er fyldt af CO2. Så bare lige... På grund af os, der udånder herinde. Så hvis I kan udnytte jeres cykel, så brug den i stedet for at bruge bilen. Og hvis I ikke har en cykel, så skaff jer en. Vigtigt for miljøet. Skal vi sige det fra den her gang? Vi kan lige læse op, hvad det er. Ej, det er sgu da lidt køkkeligt. Vi kan sige, hvor de er fra. Den her, den er fra F24. Den er fra Netto. Hvor er den fra? Det var Lidl. Den er fra Lidl. Der er godt nok en, der har været på shoppingtur i Lidl. De længste ligger bare her. Kvickly. Der er ikke købt så meget. Rema 1000. Jeg tror kun det er flaskeaflevering, det tror jeg. Ja, der står i hvert fald pandskud ind på det. Så har vi endnu en FS4. Rema. Jo, det vi lige glemte at sige, det var, at de her to FS4 ville bare spørge, om nogen af jer derude ved, om man kan få en kupon, selvom at der står 0 kroner på alle tingene. Altså totalt 0 kroner har det kostet. 0 kroner for diesel og 0 kroner for bare alt. Kan det lade sig gøre, og det samme på denne her? Jeg vil bare spørge, er der nogen, der ved, hvorfor at det er sket? Så skriv det i kommentarerne. Det kunne være ret fedt. Om de ved, hvad det betyder, hvis... Fordi vi er faktisk lidt syge. Vi er ikke sådan lige langt ind på det der med kuponer.
Der har vi Master Lille. Helt ude i butikken i Jylland. Ja, men nu vil jeg bare sige, fortsat god dag. F24. Vi kommer i hvert fald, mig og Victor, vi kommer i hvert fald til at have en rigtig god dag, fordi klokken 5 om aftenen, der skal vi ned til Geek Night. Og det er på Klub Kometen, før Jylland. Den ligger, der vi har sådan en stor stige på den anden side af Bagnhøjskolen. Som vi går på, og så på den anden side, der er klub. Og så er det bare at Geek Night. Det er, hvor vi skal game på computer, på iPad og alt muligt fra klokken 5 om aftenen til klokken 10 om natten. Og der sørger de selv for aftensmad og alt muligt dernede. Og sådan, så det bliver mega fedt. Men sørg for, at lade være med at forurene så meget. Så fortsæt god dag. Eller fortsæt god eftermiddag, aften, Hej hej. morgen.